Københavns befæstning kan gøre historie interessant og spændende. I forhold til at sidde i et klasseværelse og kun kigge i bøger, så kan befæstningen, det som jeg tror på som historielærer, vi får lov, eller eleverne får lov at røre ved historien, kravle på historien, mærke historien. De siger selv, at de husker det bedre bagefter, og det fornemmer jeg selv som lærer, at de gør. Så bruger jeg befæstningen omkring kilder. Kilder er sådan et abstrakt begreb, når man sidder i et klasserum. Fordi der er det trykte kilder, det er billedkilder, vi sidder tit med, og det kan være svært at forstå. At komme herud og lege med kilder, det gør, at man forstår det bagefter. I dag der har vi spillet rollespil. Det handlede om rigets overlevelse. Kære Danmark. Danmark er et svækket land. Det sjove ved at spille rollespil, det er vel, at man i stedet for bare at sidde og kigge i en kedelig bog, så kan man faktisk komme ud og opleve det, som der måske skete. Det bedste ved at være på Københavns befæstning, det er nok, at man ved, at man har gået de steder, hvor historiske folk har gået, og det er meget spændende. Og så kan man også komme hjem med en oplevelse. Det er også rigtig rart at komme uden for klasseværelset, i stedet for bare at sidde og høre på det samme og høre på læreren. Jeg oplever, når jeg nu har jeg prøvet flere forskellige tilbud på befæstningen, at hver gang jeg vender hjem, så vender jeg hjem med en meget begejstret klasse. Jeg vender hjem med nogle elever, som har mod på at blive undervist mere og lære mere.